Velkommen til Vestjysk Computer Service videodagbog. Det er i dag mandag den 22. 5. 2017. Og vi har et knaldgodt tilbud her i butikken i dag. Vi har en enkelt Acer TravelMate X349 Ultrabook med i3 processor, 4 GB RAM og en 256 GB SSD. 10 timers batterilevetid i total lækkert aludesign. Normal pris 5.499. Nu kun 4.599. Vi har et stykke demo på lager. Kom og kig.